efteråret spiller i gensidig kvindeligaen er blevet kåret, og jeg har fået lov til at uddele prisen. Det er sjovt nok til en, der sidder herinde. En spiller, som jeg har haft æren af at spille sammen med i et par år, både på klubplan og så også her på landshold selvfølgelig. En spiller, jeg har set vokse sindssygt meget, både på og uden for banen, og er en af mine rigtig gode veninder. Det er en spiller, som her i efteråret har taget et stort skridt og har været kæmpe profil i kvinderligaen. Hun er ligesom gået fra at være en af de største danske talenter i kvindefodbold til nu at være en af de største profiler i ligaen. Og ja, nu er hun også topscorer i kvindeligaen. Og hvis ikke I allerede ved, hvem det er, så er det selvfølgelig vores allesammens kære Emma Snerle. Så tak for de søde ord. Nej, jeg er glad for det. Jeg er glad for efteråret, glad for holdet og glad for at være med her. Så tak.